På det her tidspunkt af året i august, der kan man plukke hyben. Og hyben, det finder man langs strande. I august, der bliver hyben orange og klar til at plukke. Det, man kan bruge hyben til, det er hybensuppe, som er sådan en gammel nordisk ret. Man skal bruge 500 gram renset hyben. Så man halverer hyben, så skraber man kerner ud. Så lægger man en gryde og hælder en liter vand op. Så tager man låg på, og så lader man det koge i en halv time. Når det så er kogt, så tager man en si, og så pyrerer man hybene i sien. Man skal også bruge vandet, der er allerede en masse fin smag i. Så smager man det til med sukker, og så serverer man suppen varm med en klat flødeskum i. Find flere idéer til, hvad du kan bruge naturen til i vores bog Luk Naturen ind hele året.